Godmorgen, godmorgen, min navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbass, min kanal. Brumbass, min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen, og vi skal... Nej, det er det faktisk ikke. Det er faktisk min datters første dag i dag. Yeah, tillykke! Det har jeg sagt. Og hun får ikke mere tillykke end det, man kan godt sige. Hun har ikke fortjent mere tillykke. Og jeg forstår slet ikke, hvad guderne ikke har opdateret sig. Altså, de er overhovedet ikke online. Det er der en ting, der er helt sikkert. Fordi lige nu, der vil der være snestorm og havl og regn og tordenskyer og alt muligt herude. Og bare ingenting. Jeg tror aldeles ikke, hvad guderne de er online. Og det, så tror jeg heller ikke, de er opdateret eller noget som helst. Sådan nogle bot, nej. De skulle skamme sig, skulle de. De skulle skamme sig, skulle de. Det er så valgt at ikke gøre. Det forstår jeg så heller ikke. Sådan er det. Det kan vi ikke gøre noget ved. Mig og min barn, vi er på vej ud af døren, ned mod Hobro, ligesom vi plejer. Der er intet forandret, bare fordi man først er. Og jeg husker så søge sang for hende, og husker at... Jeg så ikke købt nogen gave til hende, fordi den kommer først på lørdag. Sådan det. Livet sur, det hed Kurt, det er nu bare hed Emma. Men så i stedet for, så tager vi ud og spiser i aften. Det er sådan også en lille form for gave. Så kan hun få sin veninde med. Kirsten, hvor bliver du af, mand? Der var en gang, ikke også, hvor du var helt vildt god til at gøre det der helt automatisk, når jeg tog mit lort hen på skinken, ikke også? Når jeg tog lort derhen, så gjorde du det, du skulle, ikke også? Hvorfor har du holdt op med det? Det er lille shutterbuff. Det er lille shutterbuff. Det er lille shutterbuff. Det er lille shutterbuff. Hvordan går det? Vi ses senere, dog. Det er lille shutterbuff. Hvorfor vil man vælge at gøre sådan noget der? Det er simpelthen... Åh, lort barn, jeg ender med at skære den der af, mand. Gæt lige, hvor jeg var hen i går. Vi ses i Hobro. Ja. Nej, det har jeg heller ikke gjort. Jeg stressede dig faktisk, ikke? Jo, du stod bare og stirrede på mig. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg er bange for, at du vil stresse mig. Ja, jeg er selvfølgelig ved at stresse dig. Altså, jeg kan godt sige dig, at du får med kartoffelspaderen, hvis det er, du bliver ved på den måde der. Jeg magter ikke din adfærd. Det har jeg nu gjort. Jeg magter ikke din adfærd, siger jeg. Så stå der stille. Så har vi sat nemme fremme, Marty, i underlig brønd. Der er ingen sol. Tænk så, hvis det havde været i dag, der havde været den der fantastiske solopgang. Okay, bare rolig. Men det er ikke i dag. Bemærk venligst det. Det er ikke i dag. Mit barn har ikke fortjent sådan noget. Kan jeg høre fuglene, de kalder jeg for mig? Yes. Jeg er sådan en af dem der, der snakker med fugle. Og de andre, de kigger bare på fugle. Nej, de kigger bare på fugle i stedet for mig. Kom så, de ondelige barn. Og lad mig stå og rise min bil med den der latterlige taske, der render rundt med. Ja. Tillykke første dagen. Så. Okay. Rigtig dejlig dårlig dag. 13 år alligevel, hva'? Hvad skal man bruge det til? Nej, jeg ved det heller ikke. Hej på dig. Så er det over til bussen, og så er det bare på jobben, dog. Det bliver så godt. Jeg har lige en ting, jeg gerne vil starte med Brockmore. Øberfyrst, for helvede! Ja, hvorfor vil Brockmore dig? Det er fordi, du skal huske at sove. Du skal huske at holde fri. For helvede! Jeg ringer til ham nu her, for at sige, at vi har et møde i dag. Det er onsdag. Jeg skal til møde med min datter. Og der, så det ved han godt. Der er lagt privat rejse ind. Jeg tjekker jo ikke den slags, hvis ting ikke er ude af normalen, ude af normen, så tjekker jeg ikke den slags. Så kunne jeg godt høre, at han var lidt irriteret over i sin stemme. Men det var fair nok. Men ved du, hvad jeg så kan blive irriteret over? Det er, at manden ikke holder fri, manden ikke siger nej, manden han er bare på hele tiden, mand. Det er jo ikke hans firma for filen da, men han føler en eller anden form for alvorlig ansvar over det. Og det skal han altså... Så derfor så skal jeg lige lov at skælde lidt ud på ham. Det fortjener han. Han fortjener at skælde ud, når han ikke hører efter. Han passer ikke på sig selv. Han er fuldstændig ligeglad. Mostak. Når det så er sagt, så er det onsdag. Det er min datters første dag. Det er så godt. Hun bliver 13 år. Nu har vi et helvede. Nej, det havde vi i forvejen. Jeg har sådan en filter på i dag, ikke også? Der hedder tordensky, sne, regn, blæst, dårlig vejr, all the way true. Minusgrader. Nej, 6 grader plus. Men det sneer stadigvæk. Ud over det hele. Sne. Der giver jeg det ikke. Og det er min datters dårlige opførsel. Ej, din datter har ikke været. Jo, hun har så. Sådan det bare. Jeg var ude efter min første skolebarn. Det skal også blive godt. Vi glæder os helt vildt. Det er hun bare glæder sig til at skabe samle klop. Ja, det er. Vi ses, når skolebørnene er sat af, så må vi se, om der sker noget på mit vognløb. Eller ej, der sker noget på mit vognløb. Jeg har samlet mine skolebørn op, og jeg har sat mine skolebørn af. Og jeg er nu på vej over for at tanke. Jeg har trykket en ny tur, og der er ikke kommet noget. Jeg har to streger nede på displayet, der mangler. Det skal vi selvfølgelig over at fylde op. Det er jo klart. Logikforbud, Hans. Fordi man er Brian. Hvis man ikke var Brian, så havde det ikke været nødvendigt. Så bare tænkt, jeg kører ind til den er tom. Det har jeg ikke. Kan jeg ikke. Sådan er jeg bare ikke. Ikke. Jeg går med den her idé ind i hovedet, så jeg ville godt kunne tænke mig at få levet ud. Det skulle gerne være en reklamevideo for en kørelærer. Inde i mit hoved, der bliver den fed.
Så jeg kunne virkelig godt tænke mig at få den prøvet af, få den filmet, få den optaget, få den gjort. Og jeg har snakket med en kørelærer om det for 2 år siden og sådan noget. Det blev aldrig rigtig til noget, fordi at, den kontaktede ikke mig tilbage og sagde, at nu havde den tid. Og det er jo det der med, at de er selvstændige. Det er jo lidt noget puls, det er godt klar over. Men det er jo lidt træls et eller andet sted, ikke? Vi ses, når jeg er over tank. Jeg har været hjemme og fundet noget spise, jeg har været hjemme og redigere, jeg har været hjemme og luft Kirsten, men jeg har også fået en opringning fra Boston. Boston sagde, kan du ikke lige komme over på værkstedet, og så tager jeg mig af de bukser der og får dem syet. Så mens jeg står derovre, så yber fyrsten, så siger han, hvad? Fordi jeg viste ham, hvad? Der var hul i jakken der, og der var hul i lommen der. Og så siger han, hvad størrelse har jeg brugt? Trækker op i kraven. 60. Og den første jakke, han trækker frem derovre fra, den hedder 60. Bum, Karl! Ny jagt til papper herovre. Gør dusch! Jihahaha! Må du fæ, mand. Det der, det er så bare møg irriterende, altså. Nu har vi endelig fået lagt et fortov, og så besluttede de sig lige for at grave lortet op igen, fordi det vil da bare være den mest smarte tankegang. Frem for at lave lortet, mens de har lortet op. Idiot. Men der er nok en idé med det. Det skal være grimt lige den sektion her, så man kan glæde sig over resten af fortoget. Det drejer sig om, det er bare, at jeg har været over, og så fik jeg ordentligt købt nye bukser sammen med den her jakke her. Og det er bare lækkert, at der er styr på skidtet. Fordi nu har jeg en jakke, der jeg kan passe, og jeg smuttede lige i den, og den var lige så lang som de. Ah, men den er hård, den ser jeg bare ligesom den skal. Og så har jeg fået nogle bukser, der passer rundt om livet, og passer i længden. Og samtidig, så sidder de løst om benen. Åh, det er guld, mand. Der er ingen klemmen omkring testiklerne eller noget som helst, så det er altså bare... That is class, madda class. Vi er ude at køre, og det er ikke på grund af mine 12 børn. Det er faktisk en kunde før mine 12 børn, der skal hentes. Og hvor den skal bringes hen af, det ved jeg ikke, men jeg tænker lidt, det er Skørping. Fordi det er kvart i, den skal hentes. Så jeg er faktisk lidt i god tid, tror jeg. 38, hvornår var den skulle hentes? 40, okay. Den skal hentes 40, men den står til 43. Og på min tid, der siger den, at vi er der over 38, så vidt jeg kunne forstå på det. Og efterfølgende, så er der møde. Altså, når jeg har taget 12 børnene, så er der møde med datteren. Og så i aften, så er der ude at spise med datteren. Så jeg er lidt spændt på at se, hvornår jeg får den her vlog færdig. Om jeg sidder til sent ud på aftenen og forsøger at klippe klister. Men om jeg ender med at gemme den til i morgen. Og det er bare farligt, fordi det er ikke sikkert, at jeg har morgentimerne til at gøre det i. Men jeg krydser fingre for det. Men ellers, lav den i aften. Kommer hjem i aften en gang, når vi har spist. Vi har bestilt bord til 18:30. Så må vi se, hvor godt det bliver. Hvorfor må vi se, hvor godt det bliver, Brian? Er det ikke bare fedt at tage ud og spise? Nej. Fordi jeg har en møgung, der er blevet teenager. Og træls. Og bøvl. Og alt muligt træls med træls på. Hvorfor siger du sådan noget? Fordi jeg ikke kan lide børn. Så fik jeg sat herren af. Han skulle åbenbart over til lægehuset her i Skørping. Og jeg troede, han skulle til futbanen. Men det skulle han så åbenbart ikke. Nu er jeg på vej over efter mine skolebørn. Jeg har fået turen ud. Og det er sådan set bare det, jeg gør nu. Jeg er faktisk næsten over ved storskolen, så... Henter vi de der børn der, der skulle gerne være 2, en dreng og en pige. Drengen var med i morges. Pigen kører på en anden vogn om morgenen. Og kører kun med mig 4 gange om ugen. Jeg er den, der er smuttet. Jeg har samlet skolebørn op her kl. 12. Og jeg har også sat dem af. Jeg tager en chance nu og kører hjem og holder cirka 20 minutter, 25 minutters pause derhjemme. Sat sig på. Så har jeg stadigvæk tid nok til at komme op til Skørping og hente min datter, fordi så kan lige få redigeret. Og ligesom min datters fødselsdag, det der med, at vi skal ud og spise og sådan noget, den hænger lidt i baghovedet på mig. Jeg gider delen nemlig heller ikke at sidde for længe og for sent for at redigere. Og jeg kommer heller ikke til træning i dag på grund af det. Det vidste jeg også godt et eller andet sted. Men det er fint nok, for jeg var ude at træne i går, og så er der restaurationsdag i dag, og så træner jeg igen i morgen. Så det tror jeg, det er okay. Det er fint. Det kan godt lade sig gøre. Men lige nu, der skal vi lige skynde os hjem og sige hej til Kirsten, starte PC'en op og overføre det her og have redigeret noget. Så det vil jeg gøre. Og det næste gang vi ses, så er det, når vi skal over hen min datter. Som sagt, så er vi på farten igen, og vi er... Som sagt, det er ikke sagt. Men næste gang vi sås vi på farten igen. Jeg er på vej over for at hente min datter. Jeg kom hjem fra klokken 00. Så jeg skulle våge påstå efter min bedste overbevisning, at jeg kan være derover lige på minutten. Lige på minutten, dutten. Men igen, det kommer også an på, hvad ur du kigger på. Fordi den her siger, den er 4 minutter foran, og den siger, den er 2 minutter. Okay, den er lige slet 3 minutter foran. Det bliver spændende. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Men vi er på vej, og det er det, der tæller. Vi er på vej efter min datter. Vi ses.
Vi ses her. Det bumsy kører. Muligvis. Hør, der kommer en busse man, busse dam, busse man, busse dam. Det kan faktisk godt være en busse dam, det der. Det var en busse dam. Er det busse dam? Vi ses her. Når vi henter borne, lille borne, borne, lille borne, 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 lille borne, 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 Pippi Langstrømpe hest. Så hinanden. Hvad de helvede? Nej, men det er sgu da din skyld, du kommer sidst ned i den der trap jamen, der, mand. Jamen, jeg er ikke særlig hurtig for. Nej, det skal jeg kraftedeme nå for, mand. Du er sådan nok den største snegl, jeg kender på motorbøb, mand. Prøv at se selv, dem der i kørestol kom før dig, mand. Jamen, jeg er ikke særlig hurtig. Selv de der, pensionister kom hurtigere end dig, mand. Hvordan fanden er det muligt at være så langsom? Det var faktisk fordi... Du er født langsom. Nej, du er ikke. Nej, du er kraftedeme født hurtigt. Det er en lille bums, mand. Det var faktisk fordi, der kom sådan en dame foran mig. Ja. Og så skulle hun lige finde alt muligt frem, før hun gad at bevæge sig over til den der tjek ud ting der. Okay. Så jeg skulle først lige vente på så kunne du bare spænde benen for hende, for helvede. Ja, men så gik jeg bare sådan vum rundt om hende, så så fik hun et chok over, at jeg bare kom. Ja, men så kunne du bare sige, prøv at høre, søster Lavka, når man ved, man er langsomt, så skal man være forberedt på at blive overhalet, ikke? Og så da jeg prøvede at vende mig om igen for at komme tilbage, så stod hun bare fyldt over det hele, mand. Så skal du bare skubbe den med din tutsi. Hun var sådan, jeg små puh, og så flyver hun bare ud i toget. Ja, bui. 29. For helvede, hva'? Tog du mig virkelig? Nej, men 28. Toget, det kom 25 i hvert fald. Det er ikke fordi, det tager en krig at køre derover, den er kun 28. Det var ikke så godt. Cykelmester. Hvis du ikke lader dem, der går over. Jamen selvfølgelig gør det, for det siger reglerne. Okay, bror, han er iskold, han kører. Fuldstændig. Han håber bare, han bliver set. Det er derfor, han har styrthjelm på. Så kan jeg bare lige sige klok. Så kan han ligge op på køleren og smage i en forrude. Så kan du sige, ej, jeg har været der. Jeg har cykelhjelm. Jeg troede, det var rent. Hvorfor kigger han så skåret? Fordi det er, fordi han tjekker lige, hvordan jeg parkerer svinet. Han tager bare sådan her. Vent, fordi jeg er stadig 5 minutter for. Criminal, all the time criminal. Vi ses, når barnen og mig har været ind til men møde. Men han har optaget i al den tid. Ja, yeah, yeah, det var så fedt. Første af barnens nums var lige der i døråbningen, den så jeg ikke. Only born. Vi har været ind og snakke-nakke, og nu skal der hente skolebørn. Jeg satte den på fra en vinkel, som jeg ikke vant til. Så det var meget mystisk. Så det var meget træls mystisk faktisk, at sætte den på i en forkert vinkel. Det er nogen, vinkel. Der ikke har hørt det, barn. Vi er ligeglad med din fødselsdag. Du gider jo ikke engang at fejre den, mand. Så kan jeg lære det med dig. Så hvad fanden skal hun gå og holde fødselsdag? Årh, det er en lort, unge, mand. Hvad er det, barn? Ja, nu tager bare dine YouTube-venner. Ja, det er for sent. Det er jo i dag, du har fødselsdagen, ikke? Nej, jeg har godt nået hende her pænt. Herr Pesen. Han bor langt pokker i Wool. Vi er kørt over hende skolebørnene, når de er sat af. Ses vi. Så ses vi igen. Jeg har samlet skolebørnene op, og jeg har sat skolebørnene af. Og nu er mig og Emma på vej hjem, fordi vi skal til ålderen og hente hendes bror. Som så er en blue eller en bro eller et eller andet. Det er lige meget. Pointen er, at det er en veninde, som hun skal have med ud at spise, fordi det vil de gerne. Og så må far gerne komme med, så han kan holde bord og tasker og alt sådan noget, mens de farer op. Så der er ikke nogen, der stikker af med, der stjæler det frem. Så yes. Så far han skal bare holde ved montør i dag, og så skal han selvfølgelig også have noget at spise. Holde ved montør skal selvfølgelig også fodre os. Og så vil jeg sådan set sige tusind tak, fordi du har kigget ind. Og det her, det var den danske brumbasse. Mit navn, det var Brian. Og kan du holde den flyvende til næste gang, vi ses? Hvilket jeg håber på i morgen. Moin så længe.